Velkommen til. Her forleden dag, så snakkede jeg med en af mine kunder, der har en sportsklub. Vi kom lidt ind på, hvilke udfordringer de havde i klubben, og det var blandt andet omkring fans, fastholdelse, loyalitet. Det som man kunne gøre, det var, at man kunne opbygge en AI-platform, som der blev feedet, det vil sige fodret med data fra sociale medier, billetindkøb, tidligere events, merchandise-indkøb. Ud fra alt det data vil AI kunne komme med et rigtig, rigtig godt, optimalt bud på, hvordan man skulle opbygge events, show osv. under kampe for at ramme præcis de målgrupper, som der her var tale om. Det vil klart styrke klubbens relation til fans, skabe mere loyalitet, fastholde dem, og det vil absolut kunne ses på bundlinjen på den enkelte klub. Hvis du synes, at jeg skulle måske snakke omkring din branche, eller et emne, som I havde op, så må du endelig give mig en meddelelse hernede, en kommentar. Gå ind på hjemmesiden, book et opkald, hvis du har lyst til at snakke omkring muligheder, hvordan vi kunne hjælpe din virksomhed. Ja. Tak fordi du lyttede. Rigtig god weekend. Hej.